Jeg står så her sammen med Simon, som jeg har mødt første gang i dag. Og Simon, du kontaktede mig, fordi at du vil gerne døbes. Ja. Og Simon, kan du fortælle lidt om, hvad der er sket de sidste uger, og hvorfor du er her i dag? Ja. For nogle uger siden, der så jeg et klip på nettet af Torben. Det var ret tilfældigt at begynde at se på den her video, og det tiltalte mig rigtig, rigtig meget. Før det, så var der begyndt at ske en stor forandring i mit liv, og Gud havde talt rigtig meget til mig. Og jeg skulle lave om på nogle ting i mit liv. Men da jeg begynder at se de her ting rent tilfældigt med Torben, så er der ingen tvivl om, at jeg mærker, at det her det er en helt ny måde, at jeg har været kristen og vokset i en kristen familie gennem rigtig mange år. Men jeg har aldrig nogensinde hørt det, som Torben forkyndte på den måde, han har forkyndt det. Og jeg kunne bare mærke det i mig selv, at det er på en helt anden måde, og det er så oprigtigt, så enkelt, som jeg bare vil have mere af. Og jeg de sidste par uger, der har sket rigtig mange ting, og har prøvet at lave rigtig mange. Jeg har lyst til, at der skal ske og laves om på mange ting i mit liv, og begynde på det også allerede. Og derfor kontaktede jeg Torben, som gav mig nummeret til Lebo. Og nu står vi her. Han var så sej, så han sagde til mig, hvad, skal du ikke døbes på fredag? Og nu står vi her et par dage efter, og jeg er så klar på at blive døbt, og der skal ske nogle ting i mit liv, og handle på de ting, som jeg tror på, at Jesus han ønsker, at vi skal gøre. Jeg skal bare have mere. Så derfor står vi her, for det er en ny begyndelse på det, jeg gerne vil have. Fantastisk. Og Jesus han har jo ikke kun kaldt os til at blive døbt, men også til at døbe andre mennesker. Så derfor står jeg også her sammen med Joshua, som han er blevet døbt, men han har aldrig døbt nogen før. Så det er første gang, han skal ud og døbe nogen. Ja, altså jeg blev faktisk døbt for 19 år siden. Jeg blev kristen for 19 år siden der, og så blev jeg selv døbt for 19 år siden, voksendøbt, som 27-årig. Og der kunne jeg bare mærke, der blev brudt en mur ned mellem mig og Gud, da jeg blev døbt. Og det var også ovenkøbet. Jeg blev faktisk døbt i vand et år efter jeg blev døbt med Helligånden der, ikke? Men selv efter jeg blev døbt med Helligånden, så blev jeg så døbt med vand, og der kunne jeg bare mærke, at jeg kom endnu tættere på Gud. Så da Lebo spurgte, om jeg ville døbe Simon med vand her, så tænkte jeg bare, yep, det gør jeg bare. Alle burde blive døbt med vand. Vi er så tilbage, og igen så er jeg her sammen med Simon og Joshua, og vi har lige bedt for Simon, og han er blevet døbt. Hvordan har du det nu, Simon? Ja, jeg har det vildt godt. Jeg føler en kæmpe forløsning, og der er taget fra mig.
Og det er, jeg er bare så glad ind i mig. Ja, det kan jeg stadig mærke. Og det er virkelig vildt. Jeg synes, at Gud han er helt vildt god. At det er meget ubeskriveligt. Når vi lige sidder her, og I har bedt for mig. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at Gud har fortalt mig en masse ting i mig, som jeg følte mig fordømt i mange år. Og den føler jeg bare, at Gud han viser mig, at den skal jeg ikke føle mig længere. Jeg skal ikke føle mig fordømt længere. At jeg skal rejse mit ansigt, og jeg skal se op. Jeg skal ikke længere holde det bukket og kigge ned og skamme mig over mig selv. Fordi han har sat mig fri en gang for alle. Og det kan jeg mærke. Det kan jeg virkelig mærke, at det sker. Tusind tak for. Fantastisk. Tak. Tak, Jesus. Tak, Jesus.